Jeg kan ikke gå og tænke, hvad nu hvis. Fordi så bliver man bare fyldt op, fordi det er 50 børn her, som man skulle tænke, hvad nu hvis. Og hvis man tænker, hvad nu hvis med dem alle sammen, så vil man simpelthen ikke gå på arbejde. Ja, det skal jeg passe på ham. Okay. Det ser han. Han siger, jeg skal passe på ham. Ja, det er en vandbold. Nej. Den er der stadigvæk. Ja, skal den op i lommen? Okay, prøv igen. Den klarede det. Den klarede det nok. Det var sødt. Vil du sige mig? Jeg kan kigge på dig. Nej. Nej, så kan jeg lige åbne døren for dig i hvert fald. Der er gang super. Hvad så her? Ej, hvor vil du hen? Vil du op i lejligheden? Jeg ledte efter dig. Jeg vil derinde. Kom lige ud af vejen, hun vil have kørt mig ned.